På din tidligere arbejdsplads, hvorfor gik I i gang med opgaveglidning, og hvordan gjorde I det? På min tidligere arbejdsplads, som var radiologisk afdeling på Regionshospitalet Silkeborg, der gik vi fra at være analog, altså til at have røntgenfilm, og så til at blive fuldt digital, altså have det hele på computer. Både lager af billeder og beskrivelser. Og i forbindelse med at blive fuldt digital, så indførte man talegenkendelse, og det betød, at sekretæren ikke længere skulle sidde og skrive, og så blev der frigivet en hel del ressourcer ved talegenkendelsen for lægesekretærernes vedkommende. Men samtidig så blev det en hel del tungere at være læge, altså arbejdsbyrden blev større ved den der proces, der var ved at hente billederne frem og kigge på dem og få de gamle op til sammenligning. Før der kørte de med alternatoren, og så blev det hele præsenteret. Her skulle man sådan aktivt at gøre noget. Så deres arbejde blev længere. Og i den forbindelse, der havde vi frigivet nogle ressourcer ved lægesekretærerne og havde fået et større byrde ved lægerne. Og så indførte vi simpelthen arbejdsglidning ved at supportere lægerne. Og det var i form af IT-support, hvor at lægesekretærerne de gik ind og fandt ud af, okay, hvordan virker diktafonen, når de skal indtale et diktat. Jamen, så hvis det drillede, eller knappen ikke ville lyse rød, så kunne de ringe efter en IT-supporter, og så kom der en lægesekretær løbende og lige ordnede det. Og hvis der var nedbrud, så blev det sådan lægesekretærens opgave at få sagt, der er nedbrud, du behøver ikke sidde og hente det frem 2 gange, eller det er simpelthen systemet, der svigter her. Altså, så de hele tiden fik en IT-support og en sparring og en viden, en coaching i form af lægesekretæren, der så havde dygtiggjort sig inden for det her område. Det var også i forhold til talegenkendelsen, der skulle der en ny opgave, hvor man skulle vedligeholde en ordbog, og der bød vi også ind med, at lægesekretærerne de kunne have IT-supporten på, og have en eller 2 sekretærer, der var ordbogsansvarlige, og hele tiden sidder og opdateret ordbogen, og så går det til læring i det system, som de så sidder og indtaler i. Og hvis der ikke er en, der vedligeholder ordbogen, så kan de blive ved at sidde og lave de samme fejl, hvis ikke det er sendt til læring. Hvad oplevede I var godt ved den her form for opgaveglidning? Jamen, vi oplevede det, at den spildtid, som lærerne de havde, og de havde jo mere travlt end sekretæren, og de var også dyre i løn. Altså, i det hele taget, så kørte hjulet, fordi at der hele tiden var en drift, og hvis der var mange læger på arbejde, jamen, så sørgede sekretæren for at lave en planlægning af dagen, som kunne varetages af mange læger. Var de få på arbejde, så prioriterede de opgaven og serverede det nærmest, og kom ud til lægerne der, hvor de var, så det jo ikke var lægerne, der skulle gå. Så på den måde, så følte lægerne, at selvom at de havde fået mere at lave, så var der en vis tilkendegivelse fra en anden faggruppe, som så bød ind og hjalp dem. Og alene det at få en hjælpende hånd af en kollega, det er en rigtig rar fornemmelse for alle, uanset hvad faggruppe man er. Ud fra det, hvordan oplevede I så, at det øvrige personale, altså både læger og sygeplejersker, reagerede på opgaveglidningen? Jamen, jeg tror, at alle de var sådan set godt tilfredse, fordi at sekretærerne, vi havde fået et helt nyt system ind i afdelingen, og sekretærerne de havde gjort sig noget research på at finde ud af, hvordan det hele det virkede. Og så er det der sidemandsoplæring, det er ofte meget bedre end at gå på kurser. Så det blev modtaget rigtig godt, og i samme forbindelse så var der jo kræftpakkerne, der blev indført, hvor at så lægesekretæren de havde ressourcer til overs, hvor de ligesom gik ind og sagde, okay, så byder vi ind med 2 kræftkoordinatorer i forhold til lægesekretærerne. Så kunne plejepersonalet fortsætte deres produktion ude på stuen, hvor at førhen, der skulle de, hvis de havde en, der var måske var alvorligt syg, hvor de tager et røntgenbillede og ser, at vedkommende er alvorligt syg, så kunne de ringe efter en læge, som de så måske skulle vente på 5 minutter, så skulle patienten også vente. Her der kunne de ringe efter sekretæren, som kom med det samme, og var koordinator på det. Så kunne de aflevere henvisningen til sekretæren, og så fandt hun en læge, og hun fandt også patienten, og hun koordinerede selve forløbet, sådan at radiografen kunne fortsætte sin produktion uden at komme bagefter. Så alle de nød gavn af, at lægesekretæren de bød ind med nogle opgaveglidninger. Og patienten også, fordi at så kunne patienten gå fra røntgenafdelingen med en tid til CT-scanning, med et forløb på medicinsk afdeling, og blodprøverne var taget, og så kunne de måske komme allerede om eftermiddagen eller næste formiddag til den her scanning, i stedet for at skulle gå hjem og vente på et brev. Så både patienter og øvrige faggrupper, de nød faktisk godt af det og tog godt imod det. Hvad har du oplevet, at opgaveglidning har betydet for arbejdspladsen og også
for dig, altså i forhold til arbejdsopgaverne? Jeg tror, vi alle sammen har syntes, at det var meget mere spændende at få gang i de her nye ting. Vi har haft mulighed for at være redaktører på EDOC, for at kigge lidt fremad på procedurebeskrivelser, instrukser, vejledninger og retningslinjer, og få et andet indhold i dagligdagen, end at sidde med høredutter i ørerne og lytte til en, der måske er forkølet, eller tykke bolsjer, eller tyggegummi, men tværtimod komme ud og bruge hovedet, og være med til at opfinde nye arbejdsgange og nye måder, man kunne gøre tingene på, og selv have en andel i processen, så altså have et engagement og medansvar i det, man laver. Det har været rigtig godt for lægesekretæren. Vi har da selvfølgelig også snakket om vi kunne blive ved med at rekruttere lægesekretærer, når vi ikke skulle sidde og skrive, men det har indtil nu ikke været noget problem. Tværtimod, så er der nogen, der melder ud og siger, at jeg elsker at skrive, og jeg vil blive ved med det, og andre de siger, at jeg elsker at blive fri for det og prøve noget af alt det andet. Og en gang imellem skal der jo stadigvæk skrives et diktat eller et brev eller et eller andet, så det er jo ikke fordi, man helt er fri for det. Men jeg tror, det har højnet kvaliteten i lægesekretærens arbejde i min tidlige afdeling, fordi at man ligesom anderledes skulle ud og være med fra starten og have noget arbejdsgangsanalyse og tænke lean og sørge for, at vi nu fik det gjort rigtigt fra starten, så vi ikke fik noget unødigt spildtid.